Jeg tror, at de unge har kastet sig over mig, fordi at jeg vælger at... Det er faktisk normalt, men jeg synes, det er fedt. Altså, hele tiden. Ja. Altså, jeg tror bare, det er fordi, jeg skal læse. Jeg skal leve op til det, og jeg har en karriere, hvor jeg tjener rigtig god penge i min alder. Men har været løgn. Hvis jeg valgte min herlighed. Jeg var på toilettet, da Marco sagde mig lesbisk. Jeg har altid sagt til mig selv, at jeg ikke ville tage penge for sex. Jeg ville ikke derud, men jeg synes, konceptet var fint nok i, at jeg kunne få 14.000 kroner. Der har været sådan en video med Jonas, der siger det, ikke? Han lyver. Da jeg kom ud med min ærlighed, der slettede jeg halvdelen af mine YouTube-videoer. Det var ikke fordi dem, jeg slettede, var fuld af løgn eller noget som helst. Der var nogle af dem, der selvfølgelig ikke var 100% korrekte. Angående det med, at man når ud til unge, det har jeg for eksempel taget ansvar for. Det min mening om danske YouTubere. Og det er, fordi jeg altid får mange spørgsmål om, hvad jeg synes om forskellige YouTubere. Og ærligt talt, så er jeg bare en ærlig bitch, der bare sætter mig og siger min mening. Der vil være nogle YouTubere, jeg godt kan lide, og nogle YouTubere, jeg ikke kan lide. Sådan har man det vel altid. Sådan har I det også derude. Hvem er Fie Laursen? Hvem er den ærlige Fie Laursen? I den ene video vil han respekt for hele internettet, og i den næste sparker hun på dem, der ligger ned. Jeg ved ikke, om jeg skal være skuffet eller fascineret over, hun tror så lidt på sig selv. Hun har ingen respekt over for andre, men alligevel skal vi være ked af det på hendes vegne. Jeg har prøvet på at studere den måde, Fie Laursen tænker på. Det er ikke let, men lad os give et forsøg. Fie Laursen går ned i en butik. Lalalala, du skal jeg købe noget. Hun køber en masse frugter. Lalalala, skal jeg smække noget mad i fjeset? Lalalala. Spiser dem alle sammen, undtagen appelsinerne, som naturligvis begynder at blive dårlige. Hun tager sig endelig sammen og spiser de fucking appelsiner. Smag jo helvede til, hvad skal der ske? Hun skynder sig ind og laver en storytime, hvor hun kritiserer appelsinerne for at smage af helvede til. Hvad ser bloggen i dag? Der skal vi snakke om nogle fucking neden appelsiner, som var mig utro. Hvad hun glemmer at sige, det er, at appelsinerne lå i flere dage, inden de blev spist, og hun købte det på sidste salgsdato. Men hun snakker videre om, hvor meget hun elsker æbler, pærer og agurker. Agurker måske ikke en frugt. Men der er rigtig mange appelsinfans, der begynder at blive temmelig bitter. Hun opdager, at hun nok skulle snakke pænere til appelsinerne. Så hun giver en kæmpe stor undskyldning til butikken. Men hun nævner stadig intet om sidste salgsdato. Og undskylder heller ikke til appelsinfansene, for ikke at fortælle hele historien. Jeg vil bare lige sige, at jeg undskylder for at sige, at det er en fucking nederen butik. Det er mit syn på Fie Laursen. Hun overdriver og tager fakta ud fra, hvad hun synes. Det er den måde, hun opfatter tingene på, og en af hendes sidste videoer er et godt eksempel på det. Så jeg stod ude for at røg, og der stod Brian også, og så sagde jeg sådan, hej, er du Brian from Danmark? Nå, men jeg siger, hej, er du Brian from Danmark, og han siger et eller andet med, du er grim. Og mig, jeg griner bare, fordi jeg tænker, jeg troede virkelig, han lavede sjov. Altså, jeg har aldrig prøvet, at der er nogen, der sådan svarer mig så uhøfligt igen, så jeg var bare sådan lidt, hvad? Og i det, jeg siger, hvad, så siger han et eller andet med, hvor mange penge skal du have for at stå og snakke til mig lige nu, som om jeg var en af luder. Og jeg bliver sådan helt mundlam. Jeg står legit bare sådan her, what? Jeg svarer så, hvorfor sviner du mig til, for jeg prøver at holde den rigtig cool. Det er jo mig, der er blevet taget igen og igen for at lyve og, og tage røven på mine fans og så videre. Det er mig, det er rigtigt, det havde jeg glemt. Lad mig lige fortælle, hvad der i virkeligheden skete, fordi det der, det er noget pis. Fie kom ud til mig til Gigafestival. Jeg sad og røg lige udenfor. Jeg sad sammen med Danish Gamer, og så sad jeg sammen med min kæreste. Og så kommer hun hen til mig og siger, hey, er det ikke dig, der er Brian from Denmark? Og så siger jeg, prøv at Fie, jeg er ikke sikker på, at jeg tør at snakke med dig. Jeg er ikke sikker på, at jeg har råd til at snakke med dig. Det var sådan, jeg sagde det. Og så siger hun, hvad mener du? Så siger jeg, jamen du har sagt på en livestream, at du skulle have 100.000 for at knalde med mig. Og så tænker jeg, jamen så har jeg nok ikke råd til at betale det, det koster at snakke med dig. Og jeg synes egentlig selv, jeg er meget sjov der. Og så griner hun lidt sådan og kigger ned i jorden, og så siger hun sådan, hvorfor disser du mig? Og så sagde jeg, fordi jeg ikke bryder mig om dig. Altså jeg bryder mig ikke om det, jeg har set. Jeg bryder mig ikke om den personlighed, jeg ligesom sådan har oplevet. Og så blev der bare akavet stille, og hun vendte sig om, og så gik hun, og det var det. Hun lærer intet af kritik. Hun bruger sin gamle dårlige skolegang som undskyldning for, at hun laver så mange svinestreger. Hun er en let på virkelig person, som ikke selv har styr på, hvad hun siger. Og hun udnytter hendes fans på selv samme måde. Hun er en gammel reality-deltager. Og det skulle ikke undre mig, hun nok har lært et par fips og tricks om, og få det til at lyde som det andres skyld, hvordan hun opfører sig i dag. Hun er den samme stereotyp, som Trump er. Hun kan ikke tåle at få kritik. Hun overdriver virkeligheden og kalder det fakta foran hendes fans. Hun er heller ikke bange for at spille roulette om hendes fans, når der står penge på bordet. Og efter alt det her, skal vi have respekt for hendes fortid. Og tro på, det er alle grund til, at hun er så ligeglad med alle andre, undtagen dem, der ligger hende nær. Det bedste, vi sådan set kan gøre, det er bare at lade hende være. Hun lever på, at vi giver hende omtale. Hun lever på, at vi giver hende opmærksomhed. Hun startede som en reality-deltager, og det er hun stadigvæk, bare på YouTube. Lad hende sejle hendes egen sø, og så bliver hun glemt, ligesom alle de andre reality-deltager gør. En tredjedel af hendes views er fucking dislikes, og tro mig, hun skal nok bemærke,
at den tredjedel af hendes virus lige pludselig er væk. Om det er bare karma, det skal jeg ikke kunne sige. Kunne det ikke være sjovt at se, hvor desperat hun bliver? Hvorfor lader så den video her, hvis jeg bare giver en opmærksomhed? Det ville jeg egentlig heller ikke, men efter at læste en besked her, så blev det klart for mig, at Fie Larsen er et reelt problem. Hun tager nemlig ingen form for ansvar. Hun er forfærdelig menneske, som ikke fortjener nogen form for opmærksomhed. Så mit råd er, lad være med at skrive til hende. Lad være med at svine hende til. Lad være med at overhovedet snakke om hende. Og så, Fie Larsen, må stilheden fortære din opmærksomhed. Nu skal jeg have sådan en outro-musik, det her. What a nope.